Her står vi inde i den gamle græske afdeling på glyptoteket, og kigger vi ud over salen, så er det hele jo hvidt. Men oprindeligt har skulpturerne været bemalet, og de har været bemalet med stærke, klare farver. Kigger man på ansigtet på den liggende løve her, så er der nogle skygger og nogle aftegninger. Og det er simpelthen fordi, at noget af pigmenten har siddet fast på skulpturen i længere tid end andet. Og der, hvor skulpturen så har mistet farve først, der er stenen forvitret lidt mere, end der, hvor farven har været bevaret. Der kan man altså så stadig se tydeligt, hvor farven har siddet. Og hvad er det så for en farve, der har været på? Lige præcis den her liggende løve, som vi står foran, den ved vi har haft en blå manke. En anden blå farve er jo den ultramarinblå farve. Det er en kompliceret farve at lave. Den er lavet af den her ædelsten lapis lazuli. Fordi processen er så besværlig, fordi stenen kommer fra Afghanistan, så er det en enormt dyr farve, som da den kommer ind i den europæiske kunst, i høj grad bliver brugt til at signifikere det, der har stor værdi, og det ophøjet. Og det kan man i virkeligheden også godt se på et billede som det her over af Filippino Lippi, som forestiller Anna og Joachims møde uden for Jerusalem efter lang tids adskillelse. De er jomfru Marias forældre, og i det øjeblik, de mødes, der siges undfangelse og finde sted. Den farve, Købke har anvendt her, det er den farve, som hedder preussisk blå. En kemisk farve, som er super nem og billig at producere, men som til gengæld også er meget lysfølsom. Normaltvis så vil himlen jo afspejles ned i søen, men den lyseblå farve fra himlen, den bliver så til den lyserøde nede på vand. Så der er noget disharmoni her, som ikke rigtig giver nogen mening. Og igennem 100 år, der har kunsthistorikere forsket i det og spekuleret i, hvad det er, Købke vil. Om der er tale om et aftenbillede, og dermed også et afskedsbillede. Altså kvinderne, der står på båden, der sejler væk. Men det viser sig, at når man tager prydrammen af, at i kanten af billedet, hvor vandet går ind under rammen, og billedet ikke har fået lys gennem de her 200 år, der er gået siden Købke malede det, der er vandet stadig blåt. Så det, der er sket, det er, at Købke har malet med en farve, som er dekomponeret med tiden. Det vil sige, at den er nærmest forsvundet ud i det blå og har efterladt de andre farvenuancer, han har benyttet sig af.